The last position is on top of the container. Go! Kom ind, Jeppe. Ja. Han vil løbe på fisken der. Bra. Golfbolle. Hvor langt tar det? Golfbolle. Ligg still. En minut kvar. De ligger sig ikke. Men der, det ligger sig ikke. Nej, kom ud. Fortsæt. Ja, den er hit. Og vi mangler den der dernede. Hej. Dukke, dukke, dukke. Og go. Ikke i hovedet, ikke i hovedet, ikke i hovedet. 1, 2, 3, ja! 1, 2, 3, ja! Væk! Ja. 50 meter lige på. 50 meter lige på. God tid, Callum. Husk kun 5 skud. Der er rigtig god tid her. Sådan igen. Sådan bok, sådan bok. Lad os slå. Ah. Ouais, vas-y, vas-y, vas-y. Je suis là. Vas-y, vas-y, encore un cran. Vas-y. Je suis là. Attends, 1, 2, 3. Attends, 1, 2. Ok. Mets-toi en position. Thank you.
Bon, mais ça va pas que tu l'as. T'as contrevisé ? Non. Je suis en 63 mètres. J'en ai dit.